Hos vognmandsvirksomheden K. Hansen Transport er den grønne omstilling sund fornuft. De har afskaffet indgangsservice, indført papirløse arbejdsgange, implementeret LED samt optimeret vognparken og kørestilen. Når vi kigger på miljøopgaver og optimeringsprojekter i virksomheden, så har vi ikke sådan en filantropisk tilgang til, at vi laver noget, bare fordi det skal være miljømæssigt rigtigt. Vi kigger på, om det giver mening, om det er fornuftigt, og hvis det gør det, så sætter vi det i gang. Det har sådan været vores filosofi i rigtig mange år, og det er det, vi altid kører efter. Det er jo fedt, at vi kan sætte et mindre aftryk på det omgivende samfund, når der samtidig er en god business case i det. Og når det ligesom hænger sammen, så er det jo en super fed fornemmelse at lave projekter, der giver, man siger, gevinster på flere bundlinjer. K. Hansen Transport og de ca. 145 medarbejdere råder over en del lastbiler med trucks og kraner, hvilket betyder, at de ikke altid kan stole på de standardberegninger, producenterne af lastbiler giver på de forskellige vogne. Derfor tester og sammenligner vognmandsvirksomheden selv alt fra dæktyper til lastbilmærker for at få den mest økonomiske og miljøvenlige sammensætning af vogne og udstyr. Målet er, at brændstofforbruget skal reduceres med 10%, et mål, som også sætter store krav til en vedholdende indsats af chaufførerne.